like a box of chocolate. Life is like a box of chocolate. Hvad mener han? Hurra! Godmorgen, Jeppe. Tillykke med diæten. Du kan få lov at starte dagen med en æske chokolade. Og så kan du få noget morgenmad, når du er klar. Tak. År. Men, hvor er vi altså? Lad os nu være. Det er boys. Jeg kan ikke. Tillykke, Jeppe. Så med tillykke. Tak, mand. Tak. Tillykke. Får du gode væver? Det synes jeg. Må jeg gerne t-shirt? Ja. Det var sgu meget lækkert. Nå, 18 alligevel. Du er styr på 5-årsplanen. Ja, 5-årsplanen. Ja. Nej, altså. Jeg har overhovedet ikke styr på det. Ja. Se bare Møller for eksempel. Altså min far er ingeniør, så det skal jeg nok også være. Dreng, jeg har tænkt mig at lave noget dropshipping. Altså, jeg ved ikke. I har måske ikke hørt om SBX Academy? Altså, jeg har altid drømt om at blive pilot. Okay, jamen ja, jeg drenge. Jeg skal være præsident. Hold nu kæft, Jeppe. Okay, nej, jeg skal ikke være præsident. Men jeg mener, altså sådan... Hvem helvede ved, hvad de skal være? Der er sgu da ikke nogen, der gør. Ej. Vi har brug for flere dygtige ejendomsmælere. Og nu er det altså blevet tid til nytårsaften. Hvad kan jeg blive? I dag der skal jeg være brandmand. Og Men jeg magter det ikke. Altså sådan der, hvorfor fuck ved alle, hvad de vil? Det er så røvirriterende, altså. Byen. Fremtidsplaner. Byen. Fremtidsplaner. Nå. Byen. For det ligner, at hun nyder, at jeg er her. For det ligner, at hun nyder, at jeg er her. Ja, det ligner, at hun nyder, at jeg er her. For det ligner, at hun nyder, at jeg er her. Ja, Jeppe, så er det dig og din gruppes tur. Ja. Fjerde bølge feminisme. Feminisme, det er noget med noget med kvinder. Og det er også altså for at sige vis gammelt. Ja, ej, Jeppe. Jeg tænker, vi stopper den der. Tak for det. Jeppe. Vi skal lige snakke sammen os to. Det går ikke, det her. Prøv at høre her, Jeppe. Det har jo stået på i 2 år, det her. Det kan jo ikke blive på den måde. Du skal simpelthen til at have styr på dit chat. Ikke, Jeppe? Ja.
What's stopping you? Are you too tired? Didn't get enough sleep? Don't have enough energy? Don't have enough time? Is that what's stopping you right now? Don't have enough money? Is that the thing? Or is the thing that's stopping you, you? Skal du ud og løbe? Synes du ikke, det er ved at tage en lille smule overhånd? Vi ser dig aldrig. Du var heller ikke med hjemme hos onkel Søren i sidste uge, som du havde lovet. Jeg løber. Det er Jeppes telefonsvar. Læg en besked. Hey Jeppe, det er mig igen. Altså, mig og drengene, vi tænkte bare på, om du vil med os spille paddle. Altså, hvis du har tid. Vil du ikke ringe tilbage? Vi savner dig, Jeppe.